Lakridspizza, en podcast om vinyl og hi-fi, præsenteres sammen med lydspecialisten. Sidste uges snak om udgåede eller ikke eksisterende vinyludgivelser har sat gang i en steppebrand. I denne episode følger vi derfor op på emnet med spørgsmål og inputs fra jer lyttere og fra en forsanger i et af de bands, vi taler om. Derudover kigger vi igen forbi lydspecialisten, hvor Thomas Mørk denne gang giver os den store højttalerguide. Han kommer med 3 konkrete anbefalinger til et højttalersæt i 3 forskellige prisklasser. Jeg hedder Claus Jensen. Velkommen til Lakridspizza. Hej igen, Jan. Goddag. Vi skal jo lige gribe bolden fra sidste uge, fordi der snakker vi lidt om de her plader, som ikke findes, eller som, hvis de findes, koster rigtig, rigtig mange penge, fordi de er udgået. Ja. Og der har vi faktisk fået en del henvendelser, og der er også kommet noget af det, vi omtalte som, kan man sige, der ikke var udkommet, det er blevet annonceret i mellemtiden, så vi har masser af breaking news. Ja. Og helt specifikt kan vi starte med en lytterhenvendelse på noget Frank Ocean. Ja, det er Caroline Dissing, der har skrevet til os, og jeg vil bare lige sige tak for alle, der skriver til os. Det er vi enormt glade for. Og det kan man jo gøre på podcast@lakridspizza.dk. Præcis. Caroline, hun skriver, hej med jer, først og fremmest super fed podcast, den spiller trofast hver tirsdag. Så er vi glade, når hun skriver sådan noget. Jeg har lige et spørgsmål til dagens episode, hvor der meget kort rundes Frank Oceans plader, som har været meget svære at støve op i længere tid. Jeg fik jo endda ligefrem sagt, at det kan ikke lade sig gøre, men man i hvert fald skulle betale mange penge, hvis man skulle have den. Det kan sagtens være, at det er mig, som er forkert på den, skriver hun, men følger man Frank på Instagram, så har han et direkte link til sin hjemmeside, hvor man faktisk kan købe blandt andet Channel Orange, og så har hun så sat et link ind, og så skriver hun, jeg ville da tro, det er et legit tryk, og derfor ikke en bootleg, men jeg vil meget gerne høre, hvad I tænker her, for jeg har nemlig købt mig et eksemplar, og nu er jeg pludselig bange for, om dette er en bootleg, som jeg på ingen måde ønsker at have nogle af i min samling. Og jeg klikkede ind på det, jeg søgte også på den plade på Discogs, og den er legal, altså den er fuldstændig ægte. Det er ikke en bootleg, som Caroline har kommet til at købe. Den er nok blevet annonceret, siden jeg sidst tjekkede omkring Frank Oceans plader, og lige præcis Channel Orange her er lavet i et originaltryk på et tidspunkt. Den er lidt dyr at få fat i, men den er lavet i lige små 100 uofficielle tryk. Så det er klart, det er selvfølgelig også en jungle, man skal navigere i, så man ikke kommer til at købe en bootleg, hvis man ikke ønsker at have bootlegs. Det kan jo også være, at man er ligeglad og siger, jeg vil bare gerne have pladen, og så skal man selvfølgelig bare købe en bootleg eller en uofficiel. Men man kan sige, at i det her tilfælde er det jo ikke sådan et release her, som man så kan bestille ind som pladebutik i uønskede mængder, kan man sige. Det er noget, han kun sælger fra sine egne kanaler. Ja, og der kommer den jo op i en 600 kroner. Skal den så sendes til Danmark, så kommer vi op over 700 kroner for at få den. Og det er klart, så vil jeg skulle sælge den for endnu mere, og det kan jeg selvfølgelig ikke forsvare. Så vi vil jo selvfølgelig gerne have den gennem de officielle kanaler på et dansk selskab, for så kan vi få den ned i måske 300 eller sådan noget den stil. Det vil være en lidt mere spiselig pris, tænker jeg, især her i Nordjylland. Så er den sat på plads. Så er der faktisk også kommet en meddelelse om den første af de plader, vi omtalte i sidste uge, som værende ikke er udkommet på vinyl. Den er nu annonceret. Jeg glæder mig så meget til at høre, hvad det er for en, fordi der var jo alligevel nogle stykker, vi håbede på der. Altså nu skal vi jo ikke sidde og disse, for det kan være, at der er nogen, der sidder derude og tænker, yes, men det er måske ikke lige vores umiddelbare reaktion, når Jennifer Lopez's andet album, J-Lo fra 2001, bliver annonceret til at komme i slutningen af april. Så er det vel sådan lidt men der skal helt sikkert nok være nogen, der er begejstret for os at få hendes andet album med Love Don't Cost a Thing. Prøv at høre, det er en god popplade, den er ikke meget længere, der skal nok være nogen, der vil købe den, helt sikkert. Og så har jeg faktisk også, for jeg kom jo til ligesom at tale min sag for, at vi skulle have noget Passion Orange på vinyl, deres 2 første albums. Og det er jo faktisk sådan, at jeg har haft fat i forsangeren fra Passion Orange i mellemtiden, Henrik Søgaard. Ja, dansk grunge band, skal vi måske sige, dansk grunge inspireret band der fra 90'erne, som udgav et par gode plader på CD dengang, som vi godt kunne tænke os på vinyl. Og især Back in the Box fra 96 er fuldstændig fantastisk. Og Henrik Søgaard, han siger, at jeg er ikke den første, der spørger. Han har fået mange henvendelser, bandet og medlemmerne fra dengang har fået mange henvendelser på, hvorfor man ikke kan få deres albums, de 2 første især, på vinyl. Og svaret er egentlig, at
det vil de også gerne udgive, men de har ikke selv rettighederne. Det er sådan, at de udkom dengang på noget, der hed Instant Records, og det er så sidenhen blevet solgt igen og igen og igen, er blevet inkluderet først i Virgin Records, og så sidenhen blev Virgin opkøbt af EMI, og så er EMI sikkert også blevet inkluderet i noget helt fjerde og så videre. Og på den måde så er rettighederne gået så meget i arv, at hans bedste bud er faktisk, at der er nogen i den her proces, der egentlig har glemt, at de sidder med rettighederne. De har forsøgt at finde ud af, hvem der har den, og forsøgt ligesom at sige, skal vi ikke få det udgivet, men de aner ikke dybest set, hvem det skal gå til, og der er ikke nogen, der ligesom har sagt, den griber vi. Mit bud vil være, at de ligger hos Warner Music i Danmark så i dag. Det kan godt være, at jeg skriver lige til Warner, så hører jeg dem lige, skal vi lige have Passion Orange ud? Det er jeg sikker på, at Henrik vil være ret begejstret for. Han siger selv, altså man kunne jo blive så frustreret, at det kunne være fristende bare at lukke øjnene og så selv udgive den, og så se, hvad der sker. Det er jo også en mulighed, og så spørge om tilgivelse bagefter. Ja. Det er trods alt dem selv, der har lavet det. Så bliver den trukket tilbage om 20 år, sådan 1000 kroner værd. Det er nok ikke lige på niveau med den der Sex Pistols, der blev trukket tilbage, og der kun findes 10 eksemplarer eller sådan noget fra 70'erne, men stadigvæk. Der var en lille opdatering der på Passion Orange, og så er der også kommet rigtig mange af folk, der ligesom byder ind med, hvad de savner på vinyl, altså ting, vi ikke fik nævnt. Van Morrison Back on Top fra 2007, den er der rigtig mange, der nævner, og jeg ved, der er vel også flere Van Morrison-plader, som generelt er efterspurgt, og som ikke er specielt nemmere at få fat i. Ja, men altså generelt er Van Morrison bare et navn, som folk de går efter, og når der så kommer noget nyt med ham også, så er folk bare klar. Og så er der også noget, jeg må indrømme, jeg slet ikke sådan rigtig registreret, at det kom i 2001, Søren Kragh Jacobsen, og det er ikke Kender du Mona, det er Isalena, hedder albummet, fra dengang. Ja. Så der er flere, der nævner. Kender du det, er jo også en betragteligt ældre sang. Det må man sige, der er vi tilbage i 70'erne. Dyreforsøg, dansk metal, med Ni fra 1997, er der også flere, der nævner, og så var vi også inde på, at alt med Tool, der er svært at få fat i, det vil der stå rigtig mange klar til at købe. Og Tool bliver nævnt igen og igen her. Klart. Men så er der også nogen, der nævner noget, vi måske også burde have nævnt, fordi det er jo ret populært og ret svært at få fat i, nemlig 3 albums med D.A.D. Ja. Scare Yourself, Monster Philosophy og Disneyland After Dark. Jeg vil sige så meget, at Monster Philosophy, den skal ommasters, hvis den skal ud på vinyl. Den lyder forfærdeligt. Prøv at høre Monster Philosophy i dag. Den er simpelthen så sammenpresset, at vi er næsten på Death Magnetic, Metallica. Altså det er virkelig en af de dårligst danske masterede plader. Hvis du spørger mig, det er altså Lars Sonnes trommer, du kan nærmest ikke fornemme dem, fordi det er presset så meget. Så hvis den skal ud på en vinylplade, så skal der ske noget andet i en ny master. Og sådan en, som også er svært at få fat i nu, Help Yourself. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Men den, der er mange, der gerne vil have den også. Og den kom jo i en eller var det første gang på vinyl i sådan noget 14-agtigt, og det er en skrabet model, hvor der er et cover, der er en plade, og der er et hvidt indersleeve, og der er ingen tekster på. Så den kunne man også godt udsende igen, fordi den er der mange, der vil købe Help Yourself. Så en opfordring til Jesper Binds og Company om lige at få sendt nogen ud, og ikke bare lukke øjnene og lave en kopi af det sidste. Der skal måske også lige kæles lidt for lyden. Jamen, de skal jo bare gøre dybest set, som de gjorde til Record Store Day sidste år, hvor de udgav den her lækre boks Live from the Arena. Så vi vil gerne have mere af den slags, fordi det er virkelig kreds, og det var noget, som folk faldt totalt for. Og så er der også et par, der nævner George Michael, og nu var Older jo et af de mest eftersøgte albums i mange år indtil det så omsider udkom. Men så mangler vi jo så Songs from the Last Century på vinyl. Ja, der er altid et eller andet, man kan vælge, når man så har fået noget opfyldt, så er der noget andet. Men altså, det er klart, George Michael er jo bare en efterspurgt artist. Der er også mange, der er glade for, at selvom den jo ikke har været svær at få fat i overhovedet, at Faith nu er kommet i nye tryk. Vi kom lige lidt rundt om det, vi satte i gang i sidste uge her, med alle de her plader, der ikke findes, og så alligevel findes lidt. Nogle er på vej, og andre, dem bliver vi ved med at kæmpe for at få ud. Men det er jo egentlig ikke også, det skal handle så meget om i den her episode. Det er højtaleren. Ja. Yeah. Og det er jo sådan, at Thomas Mørk fra Lydspecialisten, han ved noget om højtaleren. Og den her gang har vi ikke bare bedt ham om at gøre os klogere på højtaleren. Vi har også bedt ham om at finde 3 sæt højtalere, som han varmt kan anbefale i 3 forskellige prisklasser. Så det du siger, det er, at nu skal jeg virkelig sidde og lytte efter, fordi nu kommer der altså noget, vi virkelig kan bruge til noget. Og jeg tror, hvis man lytter efter her, der er en god chance for at få opgraderet den lyd, man får ud derhjemme. Og når vi så har hørt om det, og er blevet forfærdeligt meget klogere, så skal vi lige runde en spændende release-dato 20. marts, for der kommer også guf.
Hej Thomas. Hej igen. Tak for at åbne døren igen her i Lydspecialisten, og give os lov til at åbne din hjerne, ikke mindst. Altid. Med alt det hi-fi-viden, der er derinde. Vi synes jo selv, det er spændende. Vi har jo i tidligere episoder med din hjælp gjort folk klogere på pladespilleren og pick-up'en og kan man sige, det vigtigste apparat i at høre sine vinyler. Og i den forbindelse er der kommet et lytterspørgsmål. Ja. Caroline Dissing spørger noget, som vi jo sådan set også har berørt, og det er jo et meget simpelt spørgsmål, nemlig, hvor tit bør man skifte pick-up'en på sin pladespiller? Ja, det er jo det store spørgsmål, som vi får stillet hele tiden. Altså som udgangspunkt, hvis man sørger for at holde sin pick-up ren og køber de små børster, der skal til osv., så kan man godt have en pick-up i en 4-5 år. En pick-up bliver faktisk ikke slidt så meget, som folk tror. Den kan holde til at spille mange tusind plader. Jeg tror, vi kom ind på det sidste gang, at det er også det der med, at en pick-up har godt at blive brugt. Den må simpelthen ikke bare stå inde i skabet i 2 år, og så den lille ring, som holder det hele, mekanismen, den mørner simpelthen. Så den er godt af at få noget motion, men altså som udgangspunkt en 4-5 år, så skal man skifte pick-up. Og alt andet lige, så kan I jo tage den ind under en lup, og så give en vurdering af, om det er relevant. Ja, vi har mikroskoper, så vi kan se, hvordan den har det. Så, og det gør vi jo uden beregning, så det er bare at komme forbi med sin pladespiller. Men man behøver heller ikke nødvendigvis at fjerne hele pick-up'en. Nålen kan vel være nok? Hvis man køber nogle af de store mærker, Ortofon, Grado osv., så kan man nøjes med at skifte nåle for parten, altså en del af den. Og det er den del, der bliver slidt. Altså der sidder både den lille O-ring, og der sidder også selve diamanten. Så beholder man selve kroppen, hvor spolerne sidder, så er det en billig løsning. Jeg håber, det var nok svar for dig, Caroline. Nu skal vi ikke snakke mere pick-up i dag. Vi skal i stedet snakke om, kan man sige, det sidste led i kæden, når man skal lytte til sine vinyler. Ja. Højtaleren. Ja. Jeg kunne jo godt våge at påstå, at der er ikke noget, kan man sige, der er stærkere end det svageste led i kæden. Og hvis man har en eller anden bambushøjtaler fra Kina, som man kobler på som sidste led i kæden på sin pladespiller til 50.000, så bliver det lidt undervældende. Ja. Jamen det er det. Altså, højtaleren er jo i bund og grund den, der laver lyden. Man skal ikke gå på kompromis med nogle af tingene. Så det vil sige, har man en Nugi forstærker, jamen så er det måske ikke højtaleren, man skal kigge på først. Men en højtaler er selvfølgelig en vigtig ting. Det er den, der forstærker signalet ude til os. Så hvis man så skal lede efter gode højtalere, og det ikke er i Kina, så behøver man vel ikke at skal så langt væk? Nej, altså Danmark er jo absolut førende i verden på at producere højtalere. Der er jo flere højtalerproducenter i Danmark, end der er hi-fi-butikker. Så vi er ekstremt dygtige, og det gælder faktisk alt, hvad der har med lyd at gøre. Højtalerne er også en dansk opfindelse, så vi er ekstremt dygtige i Danmark til lyd. Jeg oplever jo ikke, at højtalerne er så store, dem der man møder ude i familien Danmarks Hjem, som de var engang, hvor det var sådan nogle rigtig store gulvhøjtalere. Køleskab. Ja, nærmest, og jo større, jo bedre næsten. Ja, altså det er udvikling. Altså hvad man kan få ud af en 15-tommer bassenhed for 10 år siden, det kan man få ud af 6,5 tom i dag. Så det er meget med, at de er blevet så meget bedre til at producere membraner og svingespoler og så videre. Så man får det samme, lad os sige, lydtryk ud af en mindre enhed. Så size matters ikke nødvendigvis? Nej, og stadigvæk, hvis man vil have den fysiske oplevelse også, så kræver det noget volumen. Så er man i et stort kabinet. Men der er også den her WAF-faktor, som er i spil, og det står jo så for Wife Acceptance Factor. Altså, der er lidt et saying omkring, at kvinder vil gerne have noget, der ikke dominerer så meget i stuebilledet. Ja, og den spiller også ind, helt afgjort. Altså, producenterne laver jo højtalere efter at sælge dem, så det spiller selvfølgelig ind. At kvinderne gerne vil have noget, der ikke fylder så meget. Og så måske også designmæssigt tænker ud af boksen. Ja, absolut. Men man kan få stor lyd ud af små højtalere i dag. Der er jo også for mange, så er det vel en religion, at man også skal have en subwoofer, og det skal man have som supplement til sine højtalere, for ligesom at understøtte lyden og give noget ekstra bas og så videre. Ja. Anbefaler du I også det til vinyler? Jamen, altså, man kan sige som udgangspunkt, hvis man tager en stor højtaler, så har man ikke noget at regulere på. Man kan rykke den lidt frem og tilbage fra væggen, indtil man synes, den lyder optimalt. Så er der for meget bas, så er der for lidt bas og så videre. Så en lille tovejs konstruktion vil altid være hurtigere og mere musikalsk. Og så er det, man skal kombinere den med en subwoofer, hvis man vil have den store lyd. Så den rigtige løsning, det er måske 2, lad os sige, det vi kalder reolhøjtalere, kompakthøjtalere, og så 2 subber, så man kører stereo på subberne. Fordi altså, der er selvfølgelig også stereosignal på et bassignal.
så er man ude i at gøre det godt, fordi så kan man begynde at tune det efter rummet og sige, hvor meget bas kan det rum her bære, og så videre. Så kan man sådan fintune det, så man får det optimale. Så subwoofer er godt, men subwoofer skal man ofre lidt penge, fordi at der lad os sige, en billig subwoofer siger bum, hvor en god subwoofer siger bang. Så det er, altså, på en god subwoofer kan du høre strengene på en basgitar. På en billig subwoofer bliver det bare noget bum bum det hele. Så der skal man lægge lidt kroner. Men siger man subwoofer, så siger man jo også vibrationer, og man kan nogle gange have et vitrineskab, der står i den anden ende af stuen, som begynder at dirre og klapre, og det er vel ikke ligegyldigt, hvis de vibrationer ligesom får pick-up'en til at flytte sig og vibrere? Nej, altså igen, hvis en pladespiller står på en ordentlig reol, eller den hænger på væggen, så er der ingen problemer. Og det samme problemer giver det i realitet med en stor højttaler. Den vil også flytte noget luft. Det er bølger, vi snakker om. Men god, kan man sige, tommelfingerregel er vel, at det skal have forskellige overflader, hvor de står på. Ja, altså nu mere fast, lad os sige, og det gælder pladespillere, det gælder også højttalerne, og det gælder også en subwoofer. Nu bedre de står, nu bedre lyder det. Det er en god rettesnor. Den virker hver gang. Sørg for, at højttalerne hviler lige meget på alle 4 fødder og så videre, så får man god lyd. Men I oplever selvfølgelig kunder, der kommer ind i butikken og siger, jeg skal have et sæt nye højttalere. Hvad skal jeg vælge? Og det er jo et meget åbent spørgsmål, fordi hvad er dit modspørgsmål så? Ja, men altså, mit spørgsmål er jo, at vi spørger ind til, hvad forstærker de har, hvor stort rummet er og så videre, fordi så snakker vi jo fysik, hvor meget membranareal skal der til for at fylde det rum med lyd. Så det er det berømte interview igen. Hvad forventer man af den højttaler? Ja, og den, kan man sige, effekt, ens forstærker har, skal jo på en eller anden måde spille sammen med højttaleren. Det er et samspil. Altså, hvis man har en lille forstærker, skal man finde nogle højttalere, som er nemmere at trække, som man stadigvæk får noget volumen i lyden. Har man en stor forstærker, så er der nogle andre ting, man begynder at kigge på. Så det er godt at have en fagmand med på sidesport der. Men hvis man nu allerede har et setup derhjemme, og man egentlig sådan, har sat det sammen uden at tænke videre over det, hvordan kan man så finde ud af, om tingene i virkeligheden passer sammen eller ikke passer sammen? Ja, men man kan sige, at de fleste højttalere passer til alle forstærkere. Der er ikke sådan noget, der ikke passer sammen. Altså, så er vi ude i det, vi kalder high-end, altså, hvor man skal begynde at dedikere ting til hinanden osv. Så har man en fornuftig forstærker til 3, 5, 8.000 kroner stå inde på hylden, så kan den arbejde med alle højttalere. Men det er mere spørgsmål om, at hvis man har en med for mange watt, så er der måske noget, man ikke udnytter i den. Ja, nej, jeg vil hellere sige, at det er faktisk godt at have mange watt i en forstærker. De højttalere, vi ser, der kommer ind, det er sjældent, men hvis der kommer en højttaler, der er brændt af, så er det altid været med en for lille forstærker. Altså, som, lad os sige, en 25 watts forstærker brænder et på 100 watts højttaler af, men det er fordi en lille forstærker begynder at forvrænge tidligere. Og lave sende DC-spænding ud til højttalerne. Hvis man har en 200 watts forstærker, så kan man faktisk spille meget højere på en 100 watts højttaler. Så altid sørg for at få fat i nogle watt, og det skal ikke være kineser-watt. Og et andet spørgsmål, som jeg tænker også ret hurtigt kommer på banen, når I skal snakke med en kunde, det er jo, hvad har du af moneter at gøre godt med? Ja, penge spiller ind, fordi at, nu har du bedt mig om at finde 3 sæt højttalere frem sådan i hver sit prisleje, hvor jeg synes, man får noget for pengene. Og ja, lad os bare hoppe ud i det, fordi hvad skal man som minimum ofre for at få et par højttalere? For du kan jo godt gå ud og finde et par hyldehøjttalere til 1.000 kroner stykket, hvis du leder nok på nettet. Ja, altså hvis man går lidt op design, så skal man selvfølgelig være klar over, at det koster penge at lave. Det koster penge at lave noget, der lægger det ud, hvor man kan få nogle producenter, som siger, jamen det er lyden, det drejer sig om, og så bruger man måske en vinyl i stedet for at putte noget ikke definere på osv. Så får man meget lyd for pengene. Så det er jo også et spørgsmål om, hvad vil man? Men jeg har prøvet at sige til dig, at det første anbefaling, du skal komme med, der må du simpelthen ikke forlange mere end 5.000 af kunden. Udfordrer jeg dig der? Nej, det gør du ikke. Vi kunne sagtens finde højttaler 5.000 kroner. Jeg har godt nok springt dit budget ved lige at gå 600 kroner over, fordi at der er sådan nogle spring, hvor så får man meget mere for sine penge. Så den første højttaler, jeg vil sige, du skal kigge nærmere på, det er den berømte JBL-højttaler. De laver en model, der hedder L52, sådan en classic model, så det er sådan en lækker bandit med valnød og en fornuftig bas mellemtone osv. Så den ligger til 5600, og der får man meget lyd for pengene. Og det er per sæt? Det er for et sæt. Nemmere at placere basrefleksen, som lad os sige, er ved en fremad, så det er en højttaler, der kan tåle at komme helt op ad væggen, og har bare sådan en stor, fyldig
West Coast lyd, som de kalder det. Lækker højtaler at spille på. JBL er der måske mange unge, der kender for nogle Bluetooth-højtaler, og også for nogle høretelefoner og så videre, men det er ikke kun det, de laver. Nej, så JBL er en af de største producenter inden for lad os sige, vores industri. De ejer rigtig mange brands, men de har ligesom flere linjer. De har de der, vi kalder cola-dåserne, som vi ikke har så meget med at gøre, og så laver de også noget rigtig high-end, hi-fi. Så igen, altså en L52'er, der starter god lyd. Men lad os så sige, at jeg har vundet den lille gevinst i Lotto, og siger, at det må faktisk godt, der må godt komme et ciffer mere på det, jeg offer her. Altså, vi må godt ryge over de 10.000. Ja. Får man så også noget, der er dobbelt så godt? Ja, det gør du. Det er, fordi der sker meget i de første spring. Altså, man kan sige, fra 5.000 kroner til 50.000 kroner, der sker meget på en højtaler. Der bliver råd til nogle flere ting, og bedre membraner, bedre kabinetter. Så der sker meget, lad os sige, i det prisleje. Så det næste bud, det vil klart være vores danske Dynaudio. De laver en højtaler, der hedder EMIT, en serie, og der er det lige præcis, de siger, at nu går vi op lyden, og ikke så meget finishen. De laver noget dyre sæder, der hedder Evoke, hvor man netop bruger ægdefinéer og runde hjørner og skandinavisk design, utrolig lækker højtaler. Men det samme enheder, man så propper ned i et billigere kabinet. Så for 11.500 kroner kan man få en virkelig vellydende 2,5-vejs højtaler. Det er en lille, diskret gulvhøjtaler. Den er bygget efter alles kunstens regler, så den er nem at placere, kæmpe stor lyd, nem at trække for alle forstærkere, så det er klart et bud til en højtaler i prislejet 10-12.000 kroner. Inden vi går videre til den tredje anbefaling for dem, der sådan har vundet den lidt større gevinst i Lotto, så kunne det være, at vi lige skulle vende højtalerkabler-delen, fordi det er jo heller ikke helt ligegyldigt, hvad man har at gøre med der, og man kan jo betale for alt fra guld til det modsatte. Ja. Jamen altså, kabler spiller ind. Altså, kabler er en modstand, så man skal ofre lidt penge på et kabel. Det har man ikke sagt, at man skal købe kabler for 10.000 kroner til et højtaler 10.000 kroner. Men man skal ofre et ordentligt kabel, og det koster 50-100 kroner meteren. Det er et must. Så der er lige skrevet det bag øret, hvis man har en eller anden papirstynd ledning liggende derhjemme fra 80'erne, der fulgte med konfirmationsanlægget. Ja, altså jeg vil hellere have et sæt højtaler 5.000 kroner og bruge 1.000 kroner på et sæt højtalerkabel, end jeg vil købe den dyre højtaler og så noget lampeledning over fra Bauhaus. 100%. Nu har vi været forbi JBL og Dynaudio. Nu skal vi så have Ferrari'en på spil. Ja, Ferrari'en til 15.000 kroner, fordi man kan sige, at vi arbejder jo selvfølgelig med højtaler, som ligger i et andet prisleje. Så det vil sige, dit bud på det her var 3 gode budgethøjtaler, hvor man får meget af sine penge. Den sidste, det er den danske producent Børsen, som er en forholdsvis ny fabrik, 10 år gammel, men mændene bag Børsen har en lang historie i vores branche, altså nogle guruer. Så de har lavet en standardhøjtaler, der hedder L1, og når man siger en standardhøjtaler, så vil man sige, nu går vi ned i bas i forhold til den forrige model, vi snakkede om, som i realiteten var en gulvhøjtaler og lidt større. Det gør man ikke. Det er simpelthen bedre med brander og kan noget mere, selvom den ikke fylder ret meget. Så det er sådan en Børsen L1-højtaler, som der ligger man omkring de der 15.000 kroner. Så får man en højtaler, som er unik og kan begynde at spille noget 3D. Altså det der med, at man ikke hører, hvor lyden kommer fra på højtaleren. At man ikke kan pege på højtaleren og sige, der står højtaleren. Det bliver ligesom en væg, der bare spiller og fylder rummet med musik. Og ved at købe nye højtalere, så er man jo selvfølgelig også ude over, at der kan være revner i membranen, og at der kan være fejl på dem osv., fordi hvordan har du det egentlig med at gå ud og købe, kan man sige, mærkevarer, brugte højtalere? Ja, jamen det har jeg fint med. Altså, højtalere er en passiv ting, så der er ikke sket så meget udvikling på selve membranerne. Og igen, når det er så sagt, så snakker vi inden for de sidste 10 år. Jeg vil aldrig købe noget, der er over 10 år, ældre end 10 år. Men så man kan sige, at det, man skal være opmærksom på, er sådan det åbenlyse, om der er nogen, der har stukket en finger ind igennem basen. Lige præcis. Altså, man kan tydeligt høre, om en højtaler den virker, eller den ikke gør. Fordi at vi er meget hurtigt til at opfange, at der er forringning, eller der er noget, der ikke passer sammen. Tak, Thomas. Lidt hands-on viden i forhold til højtaleren, og også nogle meget konkrete bud på nogle højtalere, der ikke får en til at gå for hus og hjem, men sikrer god lyd. Lige præcis. Thomas, hvis man vil vide endnu mere om de her 3 højtalere, og ikke lige har noget at skrive ned med, hvad gør man så? Altså, hop ind på vores hjemmeside, så når den her podcast udkommer, så lægger vi dem på vores forside. Så kan man gå ind og læse om dem og høre min begrundelse for, at det er den højtaler, man skal vælge i det prisleje.
Så hold øje inde på Lydspecialistens hjemmeside. Tak, Thomas, for endnu en omgang hi-fi-nørderi. Selv tak. Og vi gør det igen om en uge. Det glæder mig til. Lakridspizza, en podcast om vinyl og hi-fi, præsenteres sammen med Lydspecialisten. Så er vi tilbage rundt om vinylpladen, Jan, og vi skal snakke om nye releases på fredag den 20. marts. Og vi skal en tur i den sorte skole. Ja, det skal vi åbenbart. Altså, jeg må jo ærligt tilstå, da jeg åbnede butikken, der var det meget, meget begrænset, hvad jeg kendte til den sorte skole. Som er de her to københavner DJ's producerer, som tog, jamen snart sagt alt inden for musik, samplede det helt ekstremt og udgav det uden at spørge om lov. Så det har jo været enormt svært at cleare rettigheder på, og skal man udsende det, eller skal man ikke udsende det. Det kom på CD i første omgang, så det er også kommet på vinyl, men har været helt ekstremt svært at få fat i. Så har vi så fået, de udgav de her lektioner med deres navn, Den Sorte Skole, og 203'eren har vi jo rent faktisk haft sidste år, og har solgt rigtig pænt. Men det har været etteren, som er den folk, de virkelig har sukket efter. Og det har vi kunne se på forudbestillinger. Det er en af de absolut mest forudbestilte, vi har haft i butikkens korte historie. Den Sorte Skole, lektion nummer 1. Hvor er vi henne, sådan, hvis vi prøver at sammenligne, hvad du ellers har haft af eftertragtede ting fra Peter Sommer og af Parker og så videre? Jamen, vi er helt oppe i toppen. Altså, den er på niveau med number ones, Michael Jackson, som ellers var en, som på vores lille Facebook-side gik sådan lidt viralt. Altså, der var virkelig mange, der også ude fra andre steder i landet bestilte den hos os, og måske opdagede butikken på den måde. Så altså, den er top 5, siden jeg åbnede. Det er virkelig, virkelig mange forudbestillinger på Den Sorte Skole. Så troede jeg egentlig også, vi skulle tale om Kanye West, men det er sådan lidt en flyvsk størrelse. Ja, jeg troede det også. Jeg havde sagt til dig, at den skal vi lige huske at have med til på fredag. Det seneste, jeg har fået at vide fra vores engelske leverandør, hvor vi har bestilt dem, vi har fået både i forudbestillinger og dem, som vi har tænkt os at have i butikken, det er, at den er ikke udsat, men den kommer den 27. marts. Men det er lidt flyvsk omkring det der. Nu håber jeg, at den 27. marts så holder, men jeg er altså ikke på fredag. Bully, nyeste for Kanye West alligevel. Men så må der være noget andet spændende, både sådan med dine egne øjne, og også med sådan i forhold til at være meget eftertragtet. Ja, Anton Vesterlin med God Aften, som der har været virkelig mange forespørgsler på, og hvor jeg også bare konsekvent har kunne sige, at det udkommer ikke på vinyl. Så det her album, hvor han jo er sammen med en række forskellige danske artister, men nu kommer det altså, og ret hurtigt meldt ud i starten af sidste uge, og nu kommer den så på fredag. Så det er sådan, det gik lidt stærkt, så nu kommer den relativt snart, den her Anton Vesterlin God Aften. Ellers, hvis du sådan skal kigge med din helt egen personlige øjne, hvad vil du hive ned fra hylden, din egen hylde, og putte på din private hylde? Ja, jeg vil tro, du nok er enig, fordi mine øjne falder ned på et britisk band, der hedder Feeder, som er et af de der sådan anden bølge Britpop bands, som faktisk havde nogle pænt store single hits på den britiske hitliste i slut 90'erne og start 0'erne, og som jeg synes, der er virkelig, virkelig mange gode sange med. Og der kommer så et genoptryk af The Singles, den synes jeg er meget interessant. Altså hvis jeg lige skal sige et nummer, hvis man ikke aner, hvad det er for noget, så prøv at sætte det nummer på, der hedder High. Ja. Og hvis du ikke kan lide det, fair nok. Ja. Det vil jeg nok have svært ved at forstå. Ja, det er virkelig et fantastisk fedt nummer. Så er der en gammel svend, der kommer igen. Aerosmith med deres 1973 debut, der bare hedder Aerosmith. Den får vi også i et nyt tryk. Dream On, som er et legendarisk nummer, er jo, kan man sige, hittet derfra. Og så er der faktisk også noget, jeg personligt glæder mig til at dykke lidt ned i, nemlig debutalbummet for Band of Horses, Everything All the Time, som jeg ikke er sikker på, at jeg fik dyrket nok overhovedet dengang, og det er i hvert fald noget af det ældre Band of Horses, jeg skal dyrke, hvis jeg skal dyrke noget, for jeg har ikke været så begejstret for, at de har lavet i de senere år. Men det er dem, der synger Is There a Ghost, og det er en meget, meget stemningsfuld sang, så det er faktisk et rigtig fedt alternative band, helt sikkert. Der kommer også et par, faktisk 3 Supertramp genudgivelser, så det er der også, hvis man er til de gode klassikere, så er det også noget, man kan glæde sig til. Og så mindsat den sydkoreanske BTS. Vi får mange forespørgsler faktisk på K-pop, så vi har ikke super meget af dem. Vi har sådan lige lidt, men de kommer også med et nyt album.
og det er så det 10. album fra deres side af. Der er jeg så lige misset de 9 første, men det er jo ikke for sent at stå på. Nej, det kan man sige. Jeg vil sige, at det foregående, det blev et stort hit på den amerikanske hitliste. Det var der, de breakede worldwide, så de har i hvert fald med de seneste, hvor de også begyndt på de engelsksprogede sange, der er de blevet sådan et verdensfænomen. Så sagde du også, at du synes lige, vi skulle nævne Gilmore Girls. Sad du og holdt hånd til den serie i sin tid? Nej, det gjorde jeg ikke. Det må jeg være helt ærlig at sige. Men jeg har et eller andet med Sam Phillips, som jeg synes er en forrygende sangerinde. Altså, så der er noget over hende, så det skal man i hvert fald tjekke ud, vil jeg sige. Så soundtracket til Gilmore Girls kan godt være, at jeg skal hoppe lidt på, eller i hvert fald give mig til at lytte lidt til. Jamen, det var bare en lille smule af det, der udkommer fredag den 7. marts. Kig ned i den lokale pladebutik og find en masse andet spændende, det garanterer jeg. Og så er der tid til, at vi lige holder en uges pause, så er vi tilbage igen på tirsdag med mere vinylnørderi. Vi glæder os allerede. I næste episode af Lakridspizza skal du møde en ekstremt dedikeret vinylsamler, der i mere end 10 år har stået bag Aalborgs største vinylevent. Du kan også høre, hvad indretningen af det rum, hvor du lytter til dine plader, egentlig betyder. Thomas Mørk fra Lydspecialisten gør os klogere på kombinationen musik og akustik. Har du spørgsmål eller indspark til vores podcast, så tøv ikke med at kontakte os på podcast@lakridspizza.dk. Hvis du vil trykke følg i den app, hvor du lytter med, eller giver os en anmeldelse, så bliver vi også glade. Jeg hedder Claus Jensen. Jeg håber, vi lyttes ved om en uge. Lakridspizza, en podcast om vinyl og hi-fi, præsenteres sammen med Lydspecialisten.